Tilbage i mit daværende firma, hvor jeg var ansat i Euroskjold i 1999, fik jeg en opgave af min chef, at jeg skulle transportere noget vodka i containere med jernbane fra Tyskland til Sverige og derfra videre til Rusland. En normal opgave for mig i det, at firmaet, som jeg var ansat i, beskæftigede sig med jernbanetransport mellem Tyskland og Sverige og Norge, og de ankom på svenske terminaler, hvor vores kunder så selv skulle overtage ansvaret fra. Det viser sig senere, at containerne forsvinder i Sverige, og der sker tyveri. Så i 2000 møder det en dag ind på kontoret med en masse mennesker, og de går ind på min chefs kontor, og kort tid efter bliver jeg kaldt ind på kontoret for så oplyst, at det er fra dansk politi og 2 svenske toldere. Og jeg får at vide, at jeg er anholdt, og i forbindelse med den der transport fra Tyskland til Sverige, vodka, og får samtidig også at vide, at de har en dommerkendelse på, at de kan rense af min arbejdsplads og privatbil og privat bolig. De renser herefter min arbejdsplads, og vi går ned og renser af min privatbil, hvorefter jeg blev kørt i politibil hjem til min private bopæl af 2 fra dansk politi og 1 svensk tolder. Og der renser jeg min private bopæl, men man finder jo ikke noget, fordi at der er ikke noget at finde. I og med at jeg ikke har gjort noget forkert eller så videre. Efter rensagningen hjemme på min bopæl, så bliver jeg kørt i samme politibil ind til politigården, hvor jeg så sidder og venter på, at min forsvarsadvokat kommer, og er så til afhøring der hele aftenen. Men får lov til at gå, da afhøringen er endt.